Jeg kan simpelthen ikke fatte, at jeg efter hver episode kan blive ved med at sidde og sige det her, men jeg er simpelthen nødt til at gøre det igen. Tak for jeres support på Golden Age Premier League. Det er så vanvittigt, at det er stadig bare noget, folk gider os, for jeg synes, det er så fedt. Og det er altså derfor, vi igen er tilbage med noget Golden Age Premier League. Først og fremmest, ja, der er en blazer i baggrunden. Jeg har tjekket lyden, det burde ikke gøre det helt stort, det er bare fordi, det er sindssygt. Jamen, det er fuldstændig vanvittigt. Og så kan I se, at jeg har fået lidt bedre belysning på mig. Sådan på den ene halvdel i hvert fald. Det er fordi, at jeg har så købt den her softbox af JK, som giver mig lidt bedre lys. Det jeg mangler, det er lige en til at stå på den anden side, så jeg får lys på begge sider, så det ikke kun er sådan, at jeg er helt hvid herovre, så herover der er bare, ja, der er helt black, basically. Så det skal nok komme styr på i hvert fald, men indtil videre, så synes jeg, at det giver en fin nok belysning. Vi fortsætter, hvor vi slap sidst. Vi skal spille mod Excelsior her, eller vi skal ikke spille mod dem, men vi skal simulere en kamp mod dem. Og højst sandsynligt tabe, fordi det er sådan, det går åbenbart, når man simulerer. Så om ikke andet, så lad os bare lige få sat en holdstilling. Det er lidt en lortet situation, vi står i, fordi igen, vi har det her, for some reason, mega pakket schedule. Så vi er simpelthen nødt til at sådan stil op med i hvert fald ikke sådan 100% første hold, og endda med nogle spillere, der er ret trætte selv på bænken. Det er meget få spillere, vi faktisk har, der er fuldstændig, fuld af energi. Men jeg er nødt til at gøre det sådan her. Kepa på mål, Florenzi, Rüdiger, Miranda, Emerson nede bagved. Kanté igen. Altså, jeg fatter ikke, hvordan den mand stadig har energi. Det er fuldstændig sindssygt. Jorginho, Barkley op på midtbanen selvfølgelig. Og så har vi så Dembélé, Giroud og Hazard oppe foran. Så altså igen, jeg simulerer den her kamp her, og vi taber højst sandsynligt, men hvis det er, vi vinder, så er det selvfølgelig perfekt. Hvis det er, vi taber, så tror jeg måske, jeg er nødt til lige at spille de sidste kampe, så jeg sådan kan sørge for, at vi det mindste går videre fra Europa League-gruppespillet, fordi ellers så ser det sgu lidt svært ud. Vi prøver at springe ud i det her. Som sagt, møder Excelsior, det er, altså, vi burde bare slå det her hold her, altså. Ja, ved du hvad, jeg har ikke nogen forventninger til det, fordi det der, okay, vi kommer foran 1-0, woohoo, så langt så godt, Rüdiger gult kort, men igen, det der med at simulere, altså, ja, lige præcis, du kan, altså, flippe en mønt, altså, Bruins udligner, det var også ham, der udlignede for dem sidst, vi spillede også 1-1 mod dem sidste episode, hvilket var heller ikke var særlig godt, nu er vi bagede 2-1, kommer så godt nok på 2-2 med Dembélé, men stadigvæk, lad os se, om der kan nå at være et mål i kamp, men nu, det er der altså ikke. Altså, vi simulerer 2-2 på udbanen mod Excelsior. Jeg har brugt rigtig lang tid på i forrige episode på at brokke mig over det at simulere. Vi laver ikke en eneste udskiftning i hele kampen. Jeg synes, det siger rimeligt. Jeg ved ikke, at der er nogen, der har skrevet, at man åbenbart kan sætte den til at lave nogle udskiftninger, så man kan sørge for, at der rent faktisk bliver skiftet ud, når man simulerer. Det har jeg ikke styr på. Så hvis det er, så man kan gøre det, så er det fair nok. Så er det selvfølgelig bare mig, der skal lære det, men ingen kommentar. Wow. Vi bliver simpelthen tilbudt om at blive landstræner for Elfenbenskysten her. What? Okay, jeg synes, det kunne være sjovt og spændende at gå op i. Problemet er, at det er bare ekstra kampe, der kommer til at fylde, som ikke rigtig er en del af serien, kan man sige. Så selvom det er mega fedt, og det kunne være vanvittigt fedt, og specielt med et hold som Elfenbenskysten, så det her, det er sådan noget, vi er nødt til bare at sige nej tak til, desværre. Vi har lige en enkelt nyhed her. For jer, der så i sidste episode, så ved I selvfølgelig, at PSG har budt, eller de havde budt på Olivier Giroud. 13,1 mil bliver vi simpelthen enige om, og han er altså hermed også skiftet officielt til klubben. Så Giroud, tak for alt, men det var også fint lige at få lidt ekstra penge ned i kassen. Videre til noget, vi rent faktisk går lidt mere op i end en skide Europa League, det er altså Premier League. Vi kan se først og fremmest på tabellen hernede, Brighton ligger nummer 5 med 21 point efter 12 kampe. What the fuck is going on? Det er fuldstændig vanvittigt. Okay, fair nok. Vi ligger altså nummer 2 her. 1 point foran Liverpool. 5 point meget komfortabelt. Både foran Arsenal og åbenbart Brighton. Og 6 point foran Spurs. Og så ligger vi godt nok 5 point bag Manchester City. Men vi har altså også en kamp i, hvad hedder det, i hånden. Så hvis vi vinder den, så er vi kun 2 point bag. Hvilket ser meget mere fornuftigt ud. Om ikke andet, vi skal have sat en holdopstilling. Sådan her stiller vi op. Keeper på mål, Christensen, Azpilicueta, Miranda og Alexander nede i forsvaret. Faktisk den eneste spiller på hele holdet, der sådan er sådan lidt ude af energi, det er altså Miranda. Hazard og Jorginho er heller ikke sådan helt 100%, men stadigvæk. Rüdiger, han var fuldstændig smadret, så vi har altså Christensen ind i stedet for. Ellers så har vi Kante, Jorginho, Loftus-Cheek på midtbanen. Igen, Barkley var også rigtig, rigtig træt. Det samme gælder for Dembélé. Derfor kører vi Sancho på højre kanten, og selvfølgelig ingen tvivl om det. Higuain og Hazard oppe foran også. Så det her er en meget stærkere holdstilling, det vi fik sat op i hvert fald før mod Excelsior. Må ikke, at det også kunne give 3 point det her. Der er lige en enkelt ting. Til jer, der er skarp, har måske set, at jeg har sat den op eller ned på 4 minutter per halvleg. Det er simpelthen fordi, for mig gør det endnu nemmere at kunne komme igennem kampene hurtigere, når det
kun er 4 minutter igen. Jeg ved godt, det gør den største forskel fra 5 til 4, men stadigvæk, det er en lille ændring, og i længden, så kommer det selvfølgelig til at gøre en kæmpe forskel. Og også fordi, at så gør det, hvad skal man sige, nemmere og mere overskueligt at redigere videoerne. Så det er simpelthen bare for at hjælpe mig med at nå igennem den serie her igen. Jeg ved godt, det lyder som om, når jeg snakker om serien, det lyder som om, at jeg bare gerne vil være færdig med den. Selvfølgelig vil jeg gerne være færdig med serien. Det er ikke fordi, at jeg sidder sådan og tænker, kan vi snart blive færdige med Kongen af Premier League? Det er simpelthen ikke det. Det er fordi, jeg er nødt til at være færdig med Kongen af Premier League, før FIFA 20 udkommer. Hvis der først var 3 måneder, til FIFA 20 udkom, så var det ikke noget problem. Men jeg er selvfølgelig nødt til lige at speede den lille smule op her, så det håber I forstår. Om ikke andet, lad os komme i gang med kampen. Jonas Bakhtiørs her igen. Higuain, han plejer altid at være farlig, så er det bare synd, ikke ligger til ham. I stedet for ligger den til Miranda, var det, der kommer rigtig godt op der. Hvordan hætter han ikke den der ind? Ej, han har fuldstændig frit hovedstød. Den skal han ramme bedre. Det er godt spillet. Loftus-Cheek vender godt rundt der. Får sgu ikke nok kraft på den. Så det er Drista Gai. Det er godt indlæg, det der. For satan, rammer altså lige i hovedet på. Jeg tror, det er Marika Dannen. Han er altså en stor gut, og der skal ikke meget til, før man finder ham. Men heldigvis går den lige forbi. Vi ser den perfekt bold i dybden til Loftus-Cheek. Nej, hvad er det for en afslutning, han får stået der? Jeg ved ikke helt. Jeg prøvede sådan set, at han skulle lægge den ind. Vi har Sancho her i stedet for. Sancho tæt på. Come on. Han starter med skud og går lige forbi. Jeg prøvede altså en inderside med højrebenet med Loftus-Cheek. Jeg ved ikke, det ligner næsten en prøve, eller hvad den på tværs. Det var altså ikke det, jeg trykkede på. Her er vi altså tæt på hele 3 omgang deres til Hazards forsøg. Der går godt nok alligevel et stykke forbi, men det er fint nok, at vi får lagt et pres her alligevel. Der er flotte til halvleg her, og der er altså ikke så meget at komme efter her. Jeg synes, vi spiller en god kamp. Det er bare lidt det der om at få puttet bolden i kassen. Det er selvfølgelig det handler om, og det er jo også det, der ofte er sværest. Jeg ved sgu ikke rigtig helt, hvad vi kan gøre her for at få noget mere power up foran, fordi jeg synes egentlig, det kører godt. Så jeg tror faktisk bare, at vi fortsætter, som det er. Jorginho her. Ved du hvad, det er godt lavet. Lad os bare prøve at afslutte ud fra Jorginho. Er du sindssygt, sparker han fra fyret afsted, men det går. Altså, det er faktisk ikke meget, den mangler, tror jeg. Den går næsten sådan halvt igennem benet på Higuain. Tæt på lige knap 66 minutter spillet her, og igen, synes vi fortsætter med at lægge pres, men vi kan bare ikke få scoret det afgørende mål, så vi er sgu nok nødt til og lave nogle ændringer her, og den første, synes jeg, giver meget god mening, det er simpelthen at få, ved du hvad, jeg tror faktisk bare, vi laver 3 udskiftninger på en gang, vi får Dembélé i stedet for Sancho, kører vi Barkley i stedet for Jorginho, han vil være rimelig træt, og så kører vi altså bare Werner op foran, og så håber vi altså bare på det bedste. Ja, og så kører vi et Hazard ud på kanten her, come on, det er et Hazard, vi prøver altså bare afslutningen herfra, Hazard, der går ind, hvor det er vigtigt, det der. Score til 1-0 efter 88 minutter spillet. Langt om længe. Jeg har prøvet så mange gange i en halv her. Der har ikke været nogen chance ud over den, vi havde sådan lige efter 52 minutter. Ellers er det bare os, der har prøvet og prøvet og prøvet, og Everton har bare klidret den every time. Endelig sender vi Hazard dybden, og jeg siger, ved du hvad, vi fyrer til den Hazard. Han fejler selvfølgelig ikke der. Okay, ved du hvad, det skulle være meget tæt på mål, man tager den faktisk, han har en hånd på. Jeg er så lidt lige nu. Sådan helt søst, det var afrigtigt min reaktion. Jeg bare nærmest bare havde lyst til at flyve op af stolen. Hazard afgør det forhåbentlig. 1-0 her efter 88 minutter spillet. Der er ikke så meget andet for en dommer nok bare stille og roligt før der kamp med lige om lidt. Ja, ved du hvad, der var ikke så meget at gøre end der. Jeg spillede den op, der løb tilbage i det ene minut. Det gik næsten bare med det alene. Vi vinder 1-0 her. Hvor er det vildt. Det var sådan en frustrerende kamp, det der, fordi Everton havde ingenting. De havde ingenting. Det havde været det største omgang bullshit, hvis de havde vundet den der kamp med Everton. Sidder fuldstændig på den, og vi skal bare blive lidt skarpere foran der, fordi vi har chancen til at afgøre den. Vi gør det så heldigvis også, men det holdt godt nok hårdt, men vi vinder altså 1-0 her. Yes, vi kører videre her. Vi har en utroligt svær kamp her på udebane mod Spurs. De tager sig imod os her. Igen en must-win kamp fra vores side af, men det kan godt gå hen og blive rigtig udfordrende. Og i sådan en kamp her er der altså ingen tvivl om, hvem vi starter med. Det er faktisk den absolut stærkeste holdopstilling, vi har. Kepa på mål, Azpilicueta, Rüdiger, Miranda, Sandro nede i forsvaret, Barkley, Kante, Jorginho på midtbanen, ingen tvivl der, og selvfølgelig Dembélé, Higuain og Hazard op foran.
Dog, så tænker jeg, faktisk gerne lige vil prøve for Werner ind, fordi jeg synes, han gjorde godt ind her før. Det var ham, der lagde op til Hazards, hvad kan man sige, sejrsmål. Og jeg synes, at Higuain gjorde sig sådan mega bemærket. Så det er den eneste ting, jeg vil ændre på. Ellers så er vi altså klar til at gå i fuld kamp mod Tottenham her. Ej, det ligger godt ud her, Tottenham. Den der, den skal vi simpelthen forsvare bedre. Næste gang, Harry K. Den der gik simpelthen bare ikke ind. Det er simpelthen løgn, det der. Hvordan gik den der ind? Okay, jeg burde have været mere aggressiv i mit forsvarsspil. Det kender jeg. Men hvordan... Han hælder den ind derfra. Kepa. Harry Kane hælder den lige på Kepa. Og han... Det stærkt, det der Dembélé. Stærkt spillet. Hvorfor ligger den? Ved du hvad? Jeg prøver indlægget. Jeg ved ikke, hvorfor den ligger til kanten. Det er overhovedet ikke ham, jeg peger på. Men det er sgu ikke, fordi det er en dårlig afslutning, han sender afsted. Ej, han står helt fri, Harry Kane. Puha, godt han ikke får bedre ramme på den der. Det er stærkt spillet, ved du hvad? Det er stærkt spillet, det der. Nej, hvordan tager han den? Det er simpelthen bare ikke rigtigt, der. Vores målmand, når der bliver hentet lige på ham, han lægger sig ned. Og så tager Lloris den der. Nej, hvor er det sygt. Nej, det er bare løgn, så kommer den ind til den her start, og jeg kommer til at sidde og spamme rundt, så den laver time finish, man. Åh, hvor er det dumt. Jeg havde ikke regnet med, at den kom ind til ham, så jeg sad bare og spammer rundt. For fuck's sake. Okay, ved du hvad? Det var sådan slet ikke der, jeg parrede den hen i, men vi kommer åbenbart derhen. Dembélé dribler ind i banen her. Afslutningen igen mangler skarphed. Halløj her, for helvede. Det værste for helvede er, at vi sidder virkelig på kampen efter, at de har scoret til 1-0. Simpelthen så urimeligt, at vi kommer bagud på sådan et lortemål, og så kan vi bare... ikke få bolden i kassen bagefter. Det var så helt at jeg sidder og kigger på mine muligheder, og jeg synes helt ærligt bare, at vi skal fortsætte, som vi har gjort det, fordi holdet spiller jo godt. Igen, der mangler bare lige det der med at få den ind over stregen. Ja, det er stærkt det her, Dembélé. Come on, man. Der er en vej. Hvis vi fucking brænder den her chance nu. Dembélé skyder, og han rammer stolpen. Han skyder over der. Lige over, ikke? Anders, jeg har simpelthen ikke over for det der. Det er simpelthen for sindssygt, det der. Så ser vi Sancho, come on, hvis vi lige tæt brænder den her chance her. Hvis vi lige tæt brænder den her chance her. Altså, jeg afslutter, som jeg altid normalt vil, men I don't know, man. Hazard her i stedet for os bare lige på. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Come on, Hazard. Finally. Hvor er det vildt. Vi har seriøst siddet på den her kamp. Vi har haft alle mulighederne. Hvor er det vildt, at vi skal vente til det 24 minutter, før Hazard bare vælger at sige, hvad der er, fuck it. Sancho brændte friløber. Den var lidt brændte friløber. Hazard siger, værsgo, sådan her gør os det. Hvor er det vildt. Og vi burde bare føre med så mange mål her, altså. Ja, det glemte jeg faktisk i øvrigt at vise. Jeg var sådan helt ærlig. Jeg var mega pissed. Så da det var, at på et tidspunkt efter, jeg tror det var 70 minutter, så gik jeg ind og ændrede det til sådan her. Grunden til, at formationen er sådan her, det er fordi, den står på ultra-offensiv, altså det der, jeg har skiftet den til. Derfor så den går nummeret over, og så jeg skal over på en 4-3-3. Sådan er det. Det er fint nok. Det jeg gjorde, så var, jeg skiftede Sancho ind, skiftede Loftus-Cheek ind, og jeg skiftede Higuain ind, i stedet for, det var Barkley, og det var Dembélé, og det var Werner selvfølgelig. Så det var også derfor, I så lige pludselig, at Sancho havde en forældrebåde og ingenting. Igen, ja, jeg lavede bare udskiftningerne. Jeg magte ikke rigtig at sidde og kommentere på det. Her nu viser jeg det bare lige hurtigt, fordi ja, det giver selvfølgelig mest mening, at I ved, hvad der er sket. Det er godt spillet. Higuain videre til Loftus-Cheek her. Come on, Loftus-Cheek. Oh my god, vi gør det. Vi gør det. Jeg kan simpelthen ikke tro det. Hele den her kamp her har været fyldt med os, der har brændt. Chance på chance på chance på chance, og dumme bolde, der er blevet smidt væk, og målmandstrop, og jeg ved ikke hvad, og så gør vi det altså. Hazard gør det, og Loftus-Cheek, vores
lige netop indskiftet spiller, fyrer den altså bare op i krogen der. Puha, sikke en fucking lettelse. Okay, 306 spillet her, og dommeren burde sådan mere eller mindre bare fyrre den af, og det gør han altså der. Puha. Øj, hvor holdt det hårdt det der, mand. For satan, jeg var så tæt på i den kamp der, og virkelig, altså jeg var tæt på at lose my fucking shit. Jeg ved ikke, om I kunne høre det på mig, at jeg var sådan pænt tiltet. Det kan man sådan godt forstå, tænker jeg, når ens målmand laver drop efter, ja, 2 minutter, og så presser du ellers bare på at brænde chance på chance på chance, og så langt om længe afgør det til aller sidst i kampen. For ja, det er vigtigt, at vi vinder den kamp der. Yes, vi har en kamp her mod Sturm Graz igen. I kender proceduren, eller ved du hvad? Burde vi spille den kamp? Nej, jeg tager chancen. Holdopstillingen, vi stiller op med, er altså således her. Kepa på mål, Rüdiger, AC, Florenzi og Alexandre med i forsvaret. Kante, Jorginho, Loftus-Cheek på midtbanen. Hazard, Higuain, Dembélé op foran. Ikke de største udskiftninger i forhold til, vi normalt plejer at spille med. Jeg sørger for bare for at få rokeret rundt en lille bitte smule, men i hvert fald, det er sådan, vi stiller op. Vi prøver altså her, simulere kampen mod Sturm Graz og Higuain bringer os foran 1-0 efter 9 minutter. Okay, fin start indtil videre. Igen, jeg stoler ikke på simulering. Ja, og vi kan også bare se det, de udligner efter 27 minutter spil. Husk back. Oh shit, Rüdiger er skadet. Not good. Not good. Okay, jeg håber ikke, at det er alvorligt. Vi ser, hvad der sker. 1-1 stadigvæk. 70 minutter spillet. Meget kort tid tilbage. Vi skal egentlig op helst at vinde kampen. Higuain scorer efter 80 minutter. Og resultatet holder altså. Thank God. Higuain med 2 kasser. Hvilket er meget positivt, men Rüdiger er ude med en skade. Det er bare løgn. Oh no, 2 måneder. Oh shit. Ja, det bliver 2 rigtig lange måneder. 12 seconds later. Okay, hvordan kan det der fortsætte? Come on, man. 5 uger er Florenzi ude med. Vi ved godt, at han ikke er sådan... Altså, vi bruger primært at spille Quetta, men... Stadigvæk. Come on, man. Oh well, vi har en kamp mod Fulham her. Ja, det kommer til at holde hårdt med de her skader, vi har. Dog er der en virkelig, virkelig positiv ting, og det er altså, at vi ligger lige nu nummer 1 i Premier League, fordi City har smidt point, og de har endda smidt point igen, fordi vi ligger ikke kun nummer 1, vi ligger nummer 1, og vi har en kamp i overskud. Det vil sige, at vi vinder den her kamp, og så kommer vi altså 3 point foran dem i tabellen, og hele, hvad er det, 7 point foran Liverpool. Det er virkelig positive nyheder, så ja, lad os hoppe ind i kampen. Vi er helt og aldeles kriseramt. Prøv at se en halvstilling, jeg skal lade op med her. Keeper på mål, fair nok. Sandro, AC, Azpilicueta og Emerson nede i forsvaret. Fordi problemet er, Florenzi, han er her. Han er skadet. Ud i 5 uger. Så han kan ikke spille højreback. Derfor må jeg smide Azpilicueta derovre. Fair nok. Ja, så er problemet så, at Rüdiger er jo så også skadet. Ergo, vi er nødt til at bruge en anden end ham. Miranda, han er mega træt. Så hvem har vi tilbage? Jamen, vi har et spil kurset, vi kan smide derind. Så kan vi smide Emerson eller Alexandro ud på højrebakken. Fuldstændig vanvittigt. Oh well. Jeg håber, hvis vi bliver ramt af en tilskade i forsvaret, så er vi fucked. Altså, vi er fucked. Fuldstændig. Så det skal nok blive rigtig spændende. I hvert fald, sådan her stiller vi op, og så har vi Barkley, Kante, Loftus-Cheek, Midman. Ikke så meget kommet, for det er heller ikke angrebet for at være helt ærlig. Sancho gener, så er der foran igen. Altså... Det er kritisk. Det er kritisk. Nevertheless, det vi skal fokusere på nu, det er bare at vinde den her kamp. A few moments later. Boys. Jeg har lige fucket op. Som I kan se her, så... så har vi allerede spillet mod Fulham. Hvorfor har I ikke set det? Det er fordi, at jeg har simpelthen glemt at trykke optag. På både Elgato og på OBS. Så den kamp, jeg lige sidder og spiller og kommenterer på, den har jeg faktisk ikke optaget. Og dog, fordi jeg har været så heldig, at I ved det nok ikke, fordi der er nok ikke så mange af der bruger Elgato, men i Elgato, der kan du faktisk, hvis du har haft programmet åbent, mens du har været inde på spillet, så kan du faktisk gå tilbage, og så kan du sætte den til at optage det, du allerede har spillet, og selvom du ikke har sat den til at optage til at starte med. Så det har jeg gjort, så jeg har fået i hvert fald kampen optaget på OB, eller hvad hedder det, på fod, eller... på Elgato. Problemet er, at det kan man ikke på OBS, så jeg har ikke min live reaction med til kampen.
Så det, der kommer til at ske nu, det er, at I kommer til at lige sidde og se, highlightsene for kampen. Egentlig bare primært målene. Og så er mig, der lige sidder og kommenterer over det. Så ja, I'm fucking stupid. Oh well, lad os få kommenteret over nogle mål her. Kampen mod Fulham skal det lige siges her. Jeg har ikke taget alle highlights med, jeg har absolut kun taget målene med, fordi hold kæft, hvor vi udspillede Fulham her. Allerede her, efter 25 minutter, kommer vi foran 1-0, lidt heldigt mål, men seriøst. Og før det her mål blev scoret til 1-0, der havde jeg 5 afslutninger på mål, som alle sammen blev reddet af keeperen. Altså, vi sad fuldstændig på den der kamp her. Sådan for første gang i rigtig lang tid er det faktisk en kamp, vi spiller, hvor jeg virkelig føler, at vi bare gennemtæsker vores hold. Kommer på 2-0 her, Higuain, og helt ærligt, altså hvis jeg skulle sidde og tage alle highlights med for den der kamp her, som bare var mine chancer, så kunne jeg sidde her og snakke i en 10 minutters tid cirka. Og det er lidt sjovt, fordi så sker der faktisk det, at Fulham har en afslutning i hele første halvleg, og det er den der. Og den går simpelthen en rigtig, rigtig dumt boldtab, jeg laver. Jeg ved ikke, jeg prøvede altså at clear den med Aspilicueta, i stedet for så bliver det sådan en halvsløs aflevering til Loftus-Cheek. Oh well, det lader vi altså ikke slå ud af. Vi fortsætter altså her efter 66 minutter spillet rigtig lækkert, det der Alexandro. Generelt hele opspillet til det her mål her er fuldstændig vanvittigt. Og gæt hvem der scorer, mine damer og herrer. Det er altså Gilmore selv. Han startede ikke kampen, men vi skiftede ham ind efter, ja jeg tror det var, jeg kan ikke huske, jeg tror faktisk vi skiftede ham ind ved halvlejen. Og så går han altså ind og scorer den mand. Det er altså en fornøjelse at se ham spille. Men ja, 3 vinder vi altså fuldstændig fortjent. Fuldstændig udspiller Fulham, og ja. Ja, det var meget, meget, meget dumt. Anyways, vi kan i hvert fald se her, episoden slutter selvfølgelig nu. Jeg har spillet de 3 kampe, jeg skal. Men vi har altså Liverpool i næste episode her mod, i League Cup kvartfinalen. Så her er spørgsmålet så, om man skulle spille den, eller om I også tænker, well, det er trods alt bare Carabao Cup'en. Jeg kan lige så godt bare simulere den. Jeg ved selvfølgelig godt, at man måske siger, jamen det er mod et bedre hold, så det ved jeg ikke. Lad mig høre jeres input. Lad mig høre, hvad I tænker om det. Skal den simuleres, eller tænker I, okay, det er Liverpool, vi møder, så måske skal vi spille den. Det er op til jer. Anyways, jeg beklager virkelig min fejl. Seriøst, da jeg sad, jeg kiggede lige over på Elgato og på OBS, fordi jeg skulle lige se, hvor lang tid jeg har optaget. Og så står der, at jeg slet ikke har startet optagelsen. Og så tænker jeg bare, for fuck's sake. Men det var i det mindste heldigt, at det er sådan på Elgato, som sagt, at man kan gå tilbage i det, man har altså spillet så længe, at man har haft programmet åbent, og så sætte den til at optage det. Så I kan i det mindste se kampen, og ikke altså vide, at det ikke bare er mig, der bare lige har sådan, hov, hey, jeg vandt i den her kamp her, ud af ingenting. Så ja, yeah, I'm sorry, man, men sådan er det. Uover det, så håber jeg i hvert fald, at I har nyt at se med. Jeg har i hvert fald virkelig nyt at lave den her video, også selvom det har været, der har sgu været, Det var i hvert fald nogle hårde kampe til at starte med. Men udover det, så er der altså ikke andet at sige en tusind tak, fordi at I så med alt sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.